Hej, jeg hedder Orla, og jeg er præst i Horsens Frikirke. Det er en stor glæde for os at få lov til at støtte Ubora Ministries, og det er dejligt at have Robert og Janine som toneangivende medlemmer i vores menighed. Vi har nu støttet Uboras arbejde i Mombasa i 1,5 år, og i maj 2023 fik jeg lov til at besøge arbejdet i Mombasa. En ting er at høre Robert fortælle om det, en anden ting er at se det med sine egne øjne. Og jeg har glædet mig rigtig meget til turen. Og jeg blev modtaget i lufthavnen af Pastor Isaac, der er præsten dernede, som Robert han oplærer og støtter, og Mama Madu, som er en af de toneangivende kvinder i ledelsen i Ubora Ministries. Og Mombasa er jo en fantastisk by, larmende, støvet, ligesom det skal være i Afrika, og samtidig en virkelig smuk og historisk by. Og det man må forstå med Afrika, det er kontrasternes kontinent. Så der kan være enormt flotte strande og rige mennesker og rige steder. Og samtidig lige på den anden side af vejen, der er der meget, meget fattige mennesker. Og Ubora Ministries er placeret i Wema Center-området, som er sådan et kontrastfyldt sted. Så der er både udvikling, byggeri. I kan se her sådan et udsigt ud over byen fra den lejlighed, hvor Robert og jeg vi boede. Og på den ene side af vejen, der er der et hotel, som er virkelig dyrt og virkelig flot. Og på den anden side af vejen, der bor der virkelig fattige mennesker, som næsten ikke har til dagen og vejen. Og det er lige her, at Robert og kirken, de arbejder. Og det er et utroligt spændende arbejde, som det var dejligt at være med en del af. Jeg er ankommet til Mombasa lige i slutningen af en periode med meget regn, så der var virkelig vådt og mudret på vejen hen til kirken. Vi tog ofte sådan en knallert motorcykel, og andre gange så gik vi. Så vi er her ved Ubora-kirken. Robert han arbejder lige med motorcykelfolket, som har taget os med herud. Så det er fantastisk at være her. Og den kirke, som vi også har været med til at samle penge ind til. Men det var virkelig fantastisk at være med til menighedens liv. Det var fantastisk at være med til bedemøderne og til undervisningen. Jeg lyttede til Robert og til Isaac, der underviste. Menigheden forsøgte så godt, som de kunne oversætte til mig fra Swahili til engelsk. Jeg fik også lov til at undervise et par gange, både kvinderne og lederne, og en enkelt gang også til et af bedemøderne. Og så fik jeg lov til at prædike om søndagen, hvor det var virkelig dejligt at se en festklædt og propfyldt kirke. Kirken er jo forholdsvis lille, men en markant bygning, flot bygning i det der område. Det var dejligt at lære menighedens medlemmer at kende, og Robert og jeg var tit ude på besøg hos forskellige folk. Nogle, der havde det svært, nogle, der var syge. Også bare nogle trofaste medlemmer, som havde brug for, at vi kiggede forbi, og var en opmuntring for dem. Der var også tid til at komme ned i byen, komme ud og se nogle turiststeder, se den gamle by, hvor Dr. Livingstone har været, og Karen Blixen, og masser af historiske figurer har passet igennem Mombasa. Og vi var inde og se Fort Jesus, som er opført af portugiserne, og som har været skueplads for mange kampe mellem portugiserne og araberne, som kæmpede om herredømmet i området. Til sidst kom britterne og overtog det hele som deres koloni. Vi var inde på markedet og inde og se flotte ting. Og jeg var også en tur på stranden. Excellent, thank you. Jeg blev rigtig gode venner med Pastor Isaac, som gjorde et stort indtryk på mig. Han er virkelig en ydmyg mand, der tjener, og som ønsker det bedste for Guds folk, og ønsker at bygge en virkelig god og sund menighed der.
Ubora Ministries er et stærkt og spændende arbejde, men også et skrøbeligt menighedsprojekt. Det er stærkt, fordi Helligånden er med, og Jesus bygger sin kirke. Spændende, fordi området, der kaldes Wema Center, er et udfordret område, hvor fattigdom og okkultisme er udbredt. Her er der et stort arbejde, der skal gøres. Der er brug for et sandt og klart evangelium, der kan sætte mennesker i frihed. Men midt i det tætteste mørke er det jo lige præcis, at Guds lys skinner klarest. Vi er nu kommet til den strand, hvor de plejer at døbe folk. Det er ikke sådan en badestrand, men det er en god strand, for vandet er ikke så dybt. Så det er her, de går ud, hvor Ubora Ministries plejer at døbe folk. Et meget smukt sted. Det er skrøbeligt, fordi arbejdet stadig er i opstartsfasen. Det er en forholdsvis lille menighed. Der er gode folk og gode familier til stede, men der er brug for flere stabile kræfter med ressourcer til at løfte arbejdet og hjælpe pastor Isaac, når Robert af gode grunde ikke kan være der hele tiden. Der er kirker på nærmest hvert gadehjørne i Mombasa. Der er mindre blikskursmenigheder, som den, der er nabo til Ubora-kirken og som larmer meget hver søndag. Og så er der megakirker som Jesus Celebration Center med plads til 30.000 mennesker. I mange kirker er der ikke nogen teologisk kontrol med, hvad der prædikes og hvordan moral og penge administreres. Og det er her, at Roberts vision for Ubora Ministries er enestående. For han ønsker en kirke, hvor fokus er Guds ord, et kærligt fællesskab og en ydmyg tjeneste. Og derfor tiltrækker kirken en del mennesker, som er trætte af hykleri og grådige og utroværdige præster. Her er pastor Isaac en kærlig og ydmyg leder, som repræsenterer Roberts og Uboras værdier rigtig godt. Isaac og jeg fik som sagt et tæt bånd til hinanden, og det ligger mig meget på sinde at hjælpe og opmuntre unge præster som ham, som brænder for at tjene Gud og bygge kirke, men som også står midt i store udfordringer. For det er ikke let at lede en kirke og at hjælpe mennesker med så store behov. Tak for jeres støtte til Ubora Ministries. Lad os blive ved med at bede for arbejdet og for menneskene dernede. Vi har brug for hinanden. De kan lære os rigtig meget, og vi kan også bidrage meget dernede. Må Gud velsigne jer.